Hej alle sammen, Liselotte Elgaard her fra Danmark. Og har bestemt sig for første gang nogensinde at lave en lille tutorial video på en af hendes danse. Det er ikke uden en vis nervøsitet, og måske har vi taget den 35 gange allerede. Så vi prøver en hurtig gennemgang på dansk, bagefter en gennemgang med tællinger på engelsk. Og lad os se hvordan det går, fordi engelsk is not my best. Og slet ikke når jeg er nervøs. Så diagonal frem, 7, 8, frem, samle, twist, og frem igen, frem, samle, twist, 2 tilbage med touch, touch, bag, touch, og 2, twist mod højre, siden touch, og siden touch, og siden samle, siden touch, slide, hold, stop, og drej en kvart og hold og stop, og 2 blok step med skof, og step, blok, step, så går vi en 8. del af skoffer. En 8. del af skoffer og løber over en halv stop. Rock, rock. Step på kvart og stop, stop og rock, og rock, og step en halv og stop, stop. Længere er dansen ikke. Så tager vi den lige med tællinger på engelsk. Lad os se hvordan det går. På 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 hold, 2, 3, 4, 5 hold, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Det er dansen, og nu skynder jeg mig lige at slukke, inden jeg får gjort et eller andet. God påske alle sammen. Happy Easter out there. Ses igen en anden gang. Hej hej.